altså at han igen er ude på at opsøge sig altså store situationer langt udefra. Denne fantastisk begavede rytter og sprinter, som vi ved, han er, men altså også en mand, som vælger sine tidspunkter altså i den helt store historiske stil. Og Lars Michaelsen er på den måde i et rigtig godt selskab der. Ja, kan man få Boonens jul en aprildag i 2005? Det er altså et af de bedre jul, skulle vi hilse at sige. Ja, det er det altså. Det er nok det bedste jul overhovedet i dag. Så det her er en meget spændende, en meget første virkelig, og lige pludselig sker det. Det er Lars Michaelsen, der tager en føring, der altså ikke sparer på kræfterne. Formidabel situation. Og det er jo klart, at det skaber panik bagud. Man ser, at Flecha, Cancellara forsøger at komme op. Fassa Bortolo. Vi så Husholdt var blevet fanget, han forsøgte. Også vigtigt for Hincapie at komme frem. Han kom heller ikke med i afgørelsen på Flandern rundt for en uge siden. Skin Lars Michaelsen glider frem og tager en meget solid del af føringerne. Sådan op, den store svensker med jævla energi. Første åbning af løbet. Absolut. Voldsom, voldsom, voldsom tempo. Sat af sidste års vinder Paris-Roubaix. Så kigger sig under armene. Se, hvem der hænger på. Lars Michaelsen ligger sidst nu. Ja, han insisterer. Han prøver at gøre åben mindre. Og I se, hvor sygt den hopper. Ja. Ui, det er tæt på styrt her. Ja, men det er vildt. Ja, Backstedt og Flecha er altså tæt på en lille kollision. Og Lars sidder godt. Fuldstændig kontrol. Ej, nej, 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 nej. Han kører her, Lars Michaelsen. Eller er det for at få den cykel? Jeg tror, som han har sat Michaelsen i store problemer. Ej, det virker som et uheld. Det virker absolut som et uheld. Der sidder man kører på flade dæk. Det er svært at se på billederne her. Så pludselig som han blev sat, det kan kun skyldes et uheld. Kanisk uheld. Og Magnus Backstedt er sat. Lad os se, hvad der sker med Michaelsen. Her sidste års vinder, Backstedt, han har alligevel en kontakt herop. Han kan stadig se dem. Jeg tror desværre, at Michaelsen skal til at have en kikker frem for at få øje på dem. De er stukket af. Det er uklart, hvad der skete. Det er måden, han faldt tilbage på. Det er ikke et svaghedstegn. Det er altså et mekanisk uheld. Flecha, Hincapie og Boonen presser tempoet op. Vil han stikke af igen udefra, som han gjorde i sidste weekend i Flandern rundt? Ja, det er en utrolig forcering, han lægger for dagen lige nu. Men hvor er Lars Michaelsen? Hvad skete der med ham? Får han hjælp? På nærmest omstændigheder ser det ud, som om det er for sent. Paris-Roubaix. Og så bliver der åbnet. Er det Hincapie, der tager initiativet her, hvor der skal svinges til højre om få meter. Et højre sving ind mod cykelbanen i Roubaix. Ser det heroppe ovenfra. Et flot scenarie. Banen har pakket med tilskuere, men sanden om solen ikke også er dukket frem. Vi har ikke set noget til den det meste af dagen. En kongefinale venter os. Så kommer de ind på cykelbanen. Det er afgørelsens ikke timer, det er minutter, der er tilbage. Sidste, ja, under en kilometer tilbage af Paris-Roubaix 2005.
Det er med Hincapie i spids, Boonen i anden position og Flecha. Der søger ned i banen her, Juan Antonio Flecha. Det er klokketid, der ringes med klokken her, hvor de kommer hen mod målstregen, så er der altså en omgang tilbage. Flecha over stregen først. Boonen i tredje position. I en position, hvor han kan sidde og kigge de andre an, Boonen. Det dufter af Boonen, det her. De er meget kortblodige, både Flecha og hende, kan vi sige, i den her situation. Virkelig som en sprintermatch på banen, som det jo virkelig er blevet. Er du med på en kigger, der bliver kigget tilbage af alle sammen, og så er det Flecha, der træder igennem. Boonen går indenom! Med Hincapie på hjul. Det bliver en lang spurt, der bliver åbnet langt udefra her. Tom Boonen træder op. Kommer Toftet mod mål. Det bliver Tom Boonen, der vinder Paris-Roubaix 2005. Hvilken mand, hvilken magtdemonstration. Han er for sej. Ja. Det var som om, at de andre de havde indstillet sig på, at det var en henrettelse, der skulle finde sted her. Jeg kan ikke rigtig se, at Hincapie forsøgte noget som helst. De ventede kun på, at Boonen skulle komme, og de trak spurten længe ud. Længe ud. Her sidste års vinder Magnus Backstedt med Boonen. Hvilken uge han har været igennem. Gentager altså Peter Van Petegems bedrift at vinde både Flanderen rundt og Paris-Roubaix i samme år. 24 år. Sejr nummer 35 i karrieren. De bliver større og større, de sejre. Ja, det er en stor mester, der er trådt frem her. Det er det. De flokkes om ham. Det er kære som Boonen. I morgen vil vi igen se ordene om Mærks, den nye Mærks. Alle steder. Håbet, der er gået i opfyldelse, at der kom en efterfølger. Et helt stort format. Magnus Backstedt over målstregen. Men i en lidt anden udgave end sidste år, hvor det var ham, de flokkede som. Det er svært at finde på nye ord om Tom Boonen. Ja, det er det altså. Her får vi lige opløbet igen. Det er suverænt. Der er ikke noget at spille om. Han var selv koldblodet, det må man sige. Han holdt virkelig på krudtet. Og de andre åbnede bare døren for ham, synes jeg. Der var ikke noget at spille om. Og hvis de så lige vil fjerne billedet af Tom Boonen, jeg ved godt, det er svært, så kan vi fortælle, at vi har Lars Michaelsen på vej i mål her. Han kommer ind uden for billedet, mens vi ikke ser sporten. Lars Michaelsen, mens vi ser sporten, han skal altså lige trille en omgang mere på banen her. Lars Michaelsen, som kører ind som nummer 5 i dette års Paris-Roubaix, gentager altså hans personlige bedste i det her løb. Et stort løb af Lars Michaelsen. Kom til hatten af for, at han ikke er blevet så demoraliseret, at han har lavet sig opsluge af forfølgergruppen med Wiesemann. Han får dog den fornøjelse, kan man sige, begrænset fornøjelse, men alligevel at sætte en streg under sit navn ved at køre solo over stregen på 5. plads efter en fantastisk præstation, hvor vi ikke forstod, hvorfor han pludselig gik i stå. Jamen, der sker ikke så meget, at jeg lige mister koncentrationen et øjeblik, og så kommer jeg lidt af på afvej, og jeg mister en placering, og så har jeg ikke til at svare igen, altså. Så ja, jeg var ved at være pumpet. Det er blandet følelser, fordi, hvad skal jeg sige, havde tilfældet været, at Flecha han ikke tog teten på Carrefour de Labre, så tror jeg måske, at der var blevet kørt lidt langsommere på Carrefour de Labre, hvilket havde selvfølgelig været min fordel, fordi jeg var ved at være pumpet, jeg må sige. Jeg var ved at være pumpet, og ja, jeg kunne godt have brugt lige en tand langsommere tempo der. Men Lars, du virkede i formiddag sådan måske lidt mere nervøs, lidt mere anspændt, end man normalt ser dig. Havde du en fornemmelse af, at du kunne køre sådan et fantastisk løb som i dag? Ja, jeg vidste det jo godt, fordi jeg lagde stærkt ud med at vinde i Katar
i den her sæson, og så har jeg brugt det lidt til at bevare roen. Og så det er jo klart, at man tvivler lidt, men så pludselig onsdag, så kunne jeg mærke, at nu var jeg ved at være der. Da vi kørte gennem Belgien, og så er det klart, at jo, så vidste jeg inderst inden godt, at jeg havde faktisk fysik til at lave noget stort i dag. Hvor stort det blev, det vidste jeg så ikke. Jo. Men ja, jeg bliver fem igen, altså. Så jeg kan også godt sige, som det er. Altså, jeg tror ikke, jeg havde kunne stå Tom Boonen i dag. Lars, tak skal du have. Over skyggende favorit på trods af det utroligt stærke felt, og viser vel også, at det er helt fortjent ære, han får, en ung mand. Ja, det må man sige, ikke? Altså, i søndags, der vandt han ved at gå alene fra en større gruppe. Ville ikke vente til en spurt. I dag er det helt omvendt, der venter han. Og man kan se på de to andre i det øjeblik, de kører ind, at de er slået i det øjeblik, de kører ind på cykelbanen. Det er fuldstændig vanvittigt imponerende, det han laver.